Han har jo set, at jeg tjente på gården overfor, og jeg var altid med i marken også, når der skulle have lavet noget der. Og så sagde han, jeg synes, du var så god til at lure, så dig kunne jeg godt bruge. Nå, jeg fik nok med mig, jeg kunne godt lide at lure. Da Inge i 1949 flyttede til Bjæverskov, skulle hun ikke lede langt efter kærligheden. For på den anden side af vejen boede ungkarlen Niels Peder, og de to fik hurtigt øje på hinanden. 4 år efter giftede de sig og startede et lykkeligt liv sammen. Så var han så uforskammet at dø et år, før vi skulle have guldbryllup. Jeg synes ikke, han kunne være det bekendt. Men sådan var det. Nu havde jeg haft nogen omkring mig i så lang tid, og så pludselig være der helt alene, det kunne jeg slet ikke holde ud. Der er altså en stor forskel på at være 2 og gået op af hinanden i 49 år, og så pludselig man er alene, og børnene er voksne og flytter hjemmefra, og så bliver man ligesom lidt amputeret. Det var frygteligt, samtidig når hun havde været på besøg, at man skulle hjem og aflevere hende igen og bare køre fra hende, fordi hun stod der og så ene og forladt ud, og man havde det temmelig elendigt ved at køre fra hende. Så var det min ældste datter, der sagde til mig, mor, selv dog den knaldhytte og flytte herned i nærheden af os. Og det gjorde jeg. Jeg synes alligevel, at huset var blevet for stort. Og så synes jeg godt om Præstø. Nu tror jeg, at jeg kan høre en dør, der går. De er nok ved at komme. Inge flytter fra det store hus, og derved også fra livet med Niels. I en alder af 76 vælger hun at starte forfra i en by, hvor hun ikke kender nogen. Men det er hårdt at starte fra bunden. Første gang hun skulle på udflugt med ældreforeningen, der skulle hun jo, jeg ved ikke, hvor lang tid det tog hende at tage sig sammen til overhovedet at melde sig til. Og hendes største bekymring, det var, om der overhovedet var nogen, der gad at snakke med hende. Om hun kunne finde ud af at snakke med folk i det hele taget. Og hun fandt jo hurtigt ud af, at lige så snart hun sad i bussen, der var der en, der satte sig ved siden af hende, og så begyndte de bare at snakke sammen, og så har hun, på den måde har hun sådan set fået mod på det. Kom ind. Hej, velkommen. Altså, man behøver ikke at være ensom, fordi man er alene. Og man behøver ikke kede sig, fordi man er alene. Så har jeg jo nogle dejlige mennesker, der bor her rundt omkring mig også, som jeg er en del sammen med, på et tid og i utiden nærmest. Jamen, jeg drikker whisky, så kan du drikke kaffen. Ja, det må vi så finde. Selvom Inge savner sin mand, kan hun nu gøre ting, som ægteskabet ikke gav plads til. Jamen, der er en verden til forskel. Fordi hun har fået sit eget liv. Hun har fået det liv, hun selv har valgt sig at have. Hun har fundet nogle venner, som har valgt hende, og som hun har valgt. Og hun har fået... Hun kan deltage i nogle af de ting, som hun har ønsket sig altid, tror jeg. Hun er kommet ud at rejse, hun har taget med sine børnebørn til Paris, og hun har gjort nogle ting, som hun aldrig nogensinde ville have drømt om, hun skulle have gjort tidligere. Jeg tror nok, det her er mere mig. Nu kan jeg gøre, som jeg vil. Der er ikke nogen, jeg skal diskutere eller snakke med om, hvad skal vi nu, og hvad skal nu. Nu gør jeg, som det passer mig. Og hvis der er nogen, der ikke synes om det, så er det bare ærgerligt. Det er jo nærmest sådan, at man skal spørge, hvornår hun har tid til at ses med, og om hun har tid til at komme ud i det hele taget. Det er ikke altid, hun har det. Nu har jeg ikke så mange planer. Det kommer sådan hen ad vejen. Jeg lægger ikke planer til så mange dage ad gangen. Men hvad skal du lave den her uge? Jamen i morgen skal jeg ned til Ellen, og på onsdag skal jeg i forretninger på Tørs, og jeg skal til Faxe.